Der var sæsonpremiere i standardvognklassen på Fangelbanen syd for Odense, og en del vesttyske kørere havde bebudet, at de ville være med, men de udeblev simpelthen, så i stedet blev det altså en ren national affære. Vesttyskeren Horst Egger dukkede ikke op. Han skulle have været stjernekørende på dette felt. Nu nøjedes danskerne Sten K. Hansen i den lilla, Mogens Terkelsen i den hvidblå, Arne Jørgensen i den gule og Hans Ole Carlsen i den hvide-røde med at give en underholdende, men talmæssigt noget svag Porsche-opvisning. Efter starten her, hvor Sten K. Hansen og den lokale Arne Jørgensen hilste på hinanden, blev det hurtigt klart, at Sten K. Hansens bil var langt den bedste. Den var ikke alene støjvenlig, men også stille perfekt. Og selvom Mogens Terkelsen og Hans Ole Carlsen forsøger at holde ham bag sig, ja, så de ham faktisk ikke i denne situation mere i dagens løb. Se nu her, hvor stærkt hans bil kører. I hvert heat blev der kørt 5 omgange. Og her kommer han, Sten K. Hansen, lynhurtigt op. Og så viste det sig, at han var langt den hurtigste på langsiderne. Gruppe 5-bilerne her fra 0 til 2000 kubik havde en næsten lige så suveræn kører, nemlig Finn Lauritsen i NSU'en med nummer 10. Det var i denne klasse, der var tysk deltagelse, men tyskerne kom ikke til at spille nogen hovedrolle. For det første havde de vanskeligt ved at finde sig til rette på Fangelsbanen. For det andet lod danskerne dem aldrig komme op. Bedst fra det slap køreren i vogn nummer 54. Rudolf Bondo, de kan lige se næserne af ham længst til højre. Men hans bedste placering blev en 4. plads i et af dagens 4 hits. Forrest i feltet altså Finn Lauritsen. Og her altså i den grønne bil. På en 4. plads, Rudolf Bondo. Men se, hvor stor afstand der er ned til de øvrige. Finn Lauritsen kommer her ind i billedet. Klart bedst i denne klasse. Mere end 2.000 tilskuere havde fundet vej til Fangelbanen, og selvom Porschenes antal som sagt var lille, var underholdningen vældig god. Her er starten til et møde mellem Sten K. Hansen og denne gang Hans Ole Carlsen. De skal se det her efter svinget. Men det, der så faretruende ud, udvikler sig teknisk hurtigt og elegant, og endnu en gang til Sten K. Hansens fordel. Det hits bedste kører blev imidlertid den lokale Arne Jørgensen. Han startede bagerst, og så ikke ud til at skulle komme vældig godt fra start. Her ligger han faktisk bagerst endnu. Men det lykkedes ham at kæmpe sig op forbi både Mogens Terkelsen og Hans Ole Carlsen og besætte andenpladsen. Men igen altså en suveræn førsteplads til Sten K. Hansen, der også blev noteret for dagens hurtigste tider. Det bedste hit med de 5 omgange kørte han i 2 minutter 24,2 sekunder. Men selvom Sten K. Hansen altså vandt i sin Porsche, fik han ikke point til kampen om det danske mesterskab. Han er bosat i Kiel, og han kører på vesttysk licens, og det betyder, at de 3 point i kampen om det danske mesterskab gik til Hans Ole Carlsen. Han er fra Varde. Vi går ind i en idrætsuge, hvor